Jeg har fundet på en lidt sjov idé, og i dag der skal jeg købe nogle af de mærkeligste make-up produkter. Okay. Nu skal vi lige se, hvad vi kan finde på. Og jeg har fundet sådan en lidt udlandsside, og jeg føler, at de har ret meget forskelligt, jeg tænker. Så jeg tænker, skal vi finde noget... Ej, okay. Overvej lige, hvad er det her? Altså, Superman Essence børste. Det er så mærkeligt. Hvad står der, den er? Nå. Det tænker jeg, vi bliver nødt til at prøve i kurven med den. Hvad havde vi ellers herovre? Wet n Wild. Alice i Eventyrland. Det kunne nok noget. Er det noget øjenbrynsfarve af en eller anden art? Det tror jeg, at det med det er. Jeg kan ikke lige finde ud af, om der er noget farve eller hvad der er. Men lad os prøve 25 kroner. Lad os se, hvad det kan. Hvad har vi ellers? Nej. Det her, det er faktisk det grimmeste, jeg nogensinde har set i mit liv. Nej, er det sådan en... det er pandebånd til, når man lægger makeup. Altså, det er jo fuldstændig sindssygt, det her, guys. Jeg vil så gerne se den her i virkeligheden. 42 kroner. Jeg synes, det lyder lidt meget for sådan grimt. Men der er åbenbart nogen, ligesom mig, der tænker, det skal vi have. Tror vi ikke, der er noget mere for Toy Story? Eller hvad? Ej, der er... Hvorfor kan man få så meget? Det er simpelthen Makeup Revolution, der har lavet en decideret collab med makeup. Nej, med Toy Story. Og, okay, de er sgu da lidt søde, de her. Er det sådan nogle lip oils på en eller anden måde? Sådan en gavesæt, hvor du simpelthen får begge dele. Det kunne godt gå hen ikke at blive helt dårligt, måske. I hvert fald de her to farver, det kan... Vi tilføjer den til kurven, og så ser vi lige, om det ikke kunne være godt. Makeup produkter. Okay, der kommer jo alt muligt. En chokolademælk sheet mask. Nej. Altså, jeg kan jo godt lide kakaomælk, ikke? Men vil jeg have det på min hud? Jeg ved det ikke. Men vi lægger det i kurven. Med at man, guys, du kan simpelthen få håndcremer med slikkepins duft, eller hvad man siger. Og det bliver vi da selvfølgelig nødt til at have, fordi hvorfor ikke? Hvorfor ikke have det? Jeg kan også se, at man kan få det i læbepomade, men jeg føler bare, at håndcreme er lidt sjov. Jeg tænker i hvert fald, at vi har fundet en masse mærkelig make-up, så jeg tænker, at næste gang jeg filmer, så har vi selvfølgelig fået alt det her mærkelige hjem, og så skal vi teste af. Nogle dage senere, og pakken er altså kommet nu, så jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvad der er i den. Ved du, hvad det første, der er der? Nej, okay. Jeg skal jo næsten tage den på nu. Det er simpelthen Revolution og Toy Story collab. Hvad er det skrækkeligt? Au. Hvad synes I? Kan det noget? Okay, hvad er der mere i pakken? Det næste, jeg får fat på, er noget i samme dur. Overvej lige. Toy Story X Revolution igen, og så de her 2 lipgloss. Så den første, vi har, er den her gulden. Ej. Altså sådan... Det er jo ikke helt dumt. Jeg føler lige, der er sådan lidt et guldskær i den. Men ja. Der har vi den anden meget tyk i konsistensen. Nej, den dufter af slik jo. Altså. Det jeg fanger er
Den her Superman X Essence blush. Den her har jeg bestilt. Overvej lige det her. Nu prøver vi lige at duble lidt ned her. Altså nu har jeg lidt blush på i forvejen, men jeg kan ikke lige... Kan man... Okay. Det føles ligesom... Det her, det er ligesom at bruge ens finger. Det er jo for syret, det her. Kan det ikke noget, eller er det bare mig? Den her combo her vil jeg altså give 9 ud af 10. Så har jeg jo også bestilt... Okay, det her har jeg ikke bestilt. Jeg har i hvert fald fået en topcoat med. Så speeding... Nå, det må vi også prøve på et eller andet tidspunkt. Kan det ikke noget? Jeg kan allerede dufte det. I må ikke spise den, så don't do this at home. Vi har altså 3 forskellige her, så lad os lige dufte til dem. Tutti Frutti. Okay, den dufter da godt nok meget. Og til dem, der kender mig, så ved de, at jeg elsker Tutti Frutti. Skal vi også lige dufte til den her? Cola. Ja. Om jeg vil bruge det som håndcreme, kan jeg være lidt mere usikker på. Jordbær, det kan jo ikke være helt dumt. Det dufter som de der gamle The Body Shop. Ja. Altså, det tror jeg vil rate 5 ud af 10, for jeg tror ikke helt, jeg kommer til at bruge det, men det er meget sjovt. Så var der jo den her, den tænker jeg lige, vi vender tilbage til, når jeg prøver den, når jeg kommer hjem. Det er blevet nogle timer senere, jeg er altså kommet hjem og også lige været i bad, så nu skal vi jo prøve den her kakaomælks ansigtsmaske. Det dufter faktisk virkelig meget af kakao. Sådan kokosagtig. Skal vi lige se her. Her da. Jeg ved ikke, hvad jeg ligner, men tilbage til videoen. Her det er altså et samarbejde mellem Alice i Eventyrland og Wet n Wild. Så lad os lige prøve at åbne den. Der er altså en brow powder og en brow gel. Altså helt ærligt, jeg tør ikke helt prøve det her. Men altså sådan, den er da meget sød. Og fordi jeg bestilte for så meget, så fik jeg åbenbart sådan en mystery bag med. Altså, der er alt muligt forskelligt i den her. Ej, okay. Først der har vi sådan en baby lipstick. Så har vi fået et juletræs bath bomb. Ja. Og en anden bath bomb her. Vi har fået den her bath bomb. Det var altså alt for min video, så hvis I vil se noget lignende, så må I endelig sige til.